Så fik jeg mute det. Tror jeg ikke. Ja. Det er den, jeg stadig. Og så bare sådan håndregistreret 1 ud af 10 eller sådan noget. Den stil. Du kan også bare alt efter, hvor du skyder den af. Nej, man kommer ikke til at skyde så mega godt, fordi hvad jeg spørger. Jeg gider ikke have noget forbi det, men du skyder. Skyd ud siden. Så er det ikke. Og så når jeg skyder lige på det, så tager du den bare. Yes. Jeg gider ikke have facen med på. Den sad ind i bagen godt. Det er hyggeligt, hva'?